Velkommen til Sundhed på UC. I dag har vi sundhedsdag, og som en af posterne er, så er de fuldt i gang med at lave sund mad her i kantinen. Vi har interviewet en af madlaverne og spurgt ham lidt om, hvad han synes er sundt. Han hedder Jeppe. Hvad havde du gang i før? Jeg vil lave en tunmus. En tunmus? Var det en god tunmus? Rigtig god tunmus. Ja, og hvorfor laver I tunmus? Det er sundt. Er sundt? Er det noget, du selv finder på at spise? For at være sundt? Rigtig meget. Smager rigtig godt. Hvad forbinder du med sund mad? Salat? Spiser du tit salat? Nej, det gør du ikke. Okay. Er det noget, du kunne overveje sådan for at være mere sund? Nej. Er du sund? Nej. Ja. Er der noget, du vil sige til sundhed ellers? Dyrker du motion? Nej. Okay. Måder, man kan være sund på. For eksempel kan man dyrke noget motion ved at løbe op og ned ad denne trappe. Det var så en af de mange ting, du kan lave for at være aktiv her på UC. Og det er også en af de mange ting, du kan lave på UC. Jeg er gode aktiviteter. Ja, aftager vi. Okay, hvad er sund mad? Spiller du tit til mad? Hvad er det, der kan lave okay. Er det noget, du selv kan på at lave for at være sund? Er det noget, du selv kan på at lave for at være sund? Du skulle godt finde på at lave det. Okay. Det kunne være lidt. Godt. Skal du have det? Det kan det være.